enhver tid fremstår nydelig og ordentlig. Nydelig og ordentlig. Enhver tid. Er der nogen, der ikke forstår det? Er der nogen, der ikke forstår nydelig ordentlig enhver tid? Hvad fuck i himlens navn foregår der så? Hvordan kan jeg have en gang herop, som sejler gentagne gange, hvor der bor tre fucking postfunktører plusser, som modarbejder mit system? Tre personer, som jeg har udvist en enorm tillid til. Som fucking sætter sig ned på deres sæt,